Hej alle sammen. Ja, det er faktisk ikke specielt lang tid siden jeg lavede en video sidst. Faktisk ikke engang støtte, hvad det er, jeg spørger. Men, ja. Til at starte med, jeg har det rigtig, rigtig godt. Og jeg har lige fået en pakke igen i dag. Den har bare været på posthuset i en uge eller sådan noget. Så efter skole tog Leslie og jeg hen for at hente den. Og så fandt vi så ud af, at det var en pakke 3. Og hun sagde undskyld, fordi hun havde ventet en uge med det. Jeg var sådan, nej, det er selvfølgelig okay. Men jeg får en pakke med. Så, men jeg regner med, at jeg ikke kommer til at snakke så meget om, hvad jeg sådan har lavet i den her uge, fordi altså, jeg ved ikke engang, om folk kan lide mine videoer, hvor jeg bare snakker. Så jeg tænker lidt af bare skrive. Jeg ved ikke lige, hvad I synes om det. Men ja. Nej, og det er en pakke fra min mor, hvis I ikke havde givet det. Ja. Og jeg sad i bilen og sagde, at jeg troede, jeg kunne lukke vildt. Jeg kan godt fornemme nu, at det var det så ikke. Kort mere. Til brysterne. Armbånd. Og der står, lad os kæmpe sammen. Og så deres brysterne. Med polchokolade. Hej Bolette. Mere guld, hvor jeg faktisk kunne lige spise en af dem. Jeg fik 2 sidste gang. Jeg spiste faktisk lige den anden dag. Men det gør ikke noget at få fyldt op i, hvad hedder det? Stash. Ja. Hansen Bær. Og shampoo. Der er mere tyggegummi. Jeg har faktisk stadig mange af de andre. Så, men kortet. Hej min kære pige. Lige endnu en lille hilsen fra os hjemme. Nu må du ikke tro, at der kommer lidt i hver uge. Men jeg så jo, hvor glad du blev for pålægchokoladen, og også hvor ked af det, du blev, da du så, at det var gået i stykker. Så vi giver det lige en chance mere og prøver denne pakke. Håber det går bedre. Det er ikke, hvad du siger til armbåndet, men så kan du fortælle derovre, at det er en af måderne, man kan støtte på her i Danmark. Jeg skal lige viske dig noget, men sig det ikke til nogen, og slet ikke til John. Okay. Håber du har det godt. Næste gang sender jeg nok bare et brev. Kan jeg næsten ikke rykke. Kuverterne op. Meget morsomt. Knus, kram og kærlige tanker for os, alle os herhjemme. Din mor. Gud med os alle. I hvert fald, tak mor. Jeg har fyldt op i mit chokoladestash. Jeg ved, hvad det hedder. Jeg håber, I ved, hvad jeg mener. Lige et hurtigt, hvad hedder det, resume af, hvad jeg har lavet. Jeg ved ikke lige helt meget, hvornår jeg sidst snakkede, eller lavede en video. Men i sidste uge var jeg i hvert fald ikke til svømmetræning, på grund af min host. Og så fik jeg nogle piller, jeg tror onsdag eller torsdag, som Mike, min værtsfar, skrev en
prescription, så jeg kan få dem. Fordi jeg er læge, og det var 2 uger, jeg havde hustet, 2,5, og nu er det så 3 uger, og det er næsten ved at gå væk, endelig, på de piller. Jeg er ikke til svømmetræning, og så tog jeg heller ikke til svømmemeet, fordi at fredag efter skole tog vi på sådan en Young Life trip, noget der hedder Allstate, hvor vi tog ned til Anchorage. Det var meningen med Marissa, den tyske udviklingsdansker med, men hun så åbenbart sige til hendes organisation AFS, at 2 uger før hun forlader Fairbanks, der skal de have besked, og det skal approves, de skal sige god for, at hun godt må tage afsted. Og hun sagde det 3 eller 4 dage før. Så hun skrev til mig torsdag aften, men jeg kan altså ikke komme med alligevel. Og jeg var sådan, nej, fordi at når vi håbede, vi skulle shop og bare hygge os. Og jeg vidste, at Davids venner, David og Kevin og Casey McShane, og en der hedder Jesse, okay. Og sådan, jeg var sådan lidt, drenge. Jeg vidste, vi skulle ikke køre i bus, vi skulle bare køre i Young Life-ledernes bil. Og var sådan lidt, drenge. Det kommer ikke til at shoppe. Men i hvert fald, så kommer vi derover, og der var en Young Life-ledernes døtre, som havde taget hendes bedste veninde med, og hans søn, som var i 8. klasse eller sådan noget. Så han var sådan 3-4 år yngre end mig. Han var mega cool, og der var også en masse Young Life-lederne, som var sådan der i 20'erne, der var sådan 20, 30, 26. Det var altså mega cool, og jeg sad i pigebilen selvfølgelig. En hel masse Young Life-ledere, og så var der sådan en hel masse drenge. Så de havde det vist rigtig sjovt. Men jeg var i hvert fald til at kende en hel masse, og det var en hel kultur. Det var meget religiøst, og det var sådan et seminar, hvor vi sådan, altså turen dernede var 7-8 timer. Så ja. Nu er det min 3. weekend i Anchorage. Så. Og ja, men altså vi tog afsted klokken lidt over 3 efter skole, og så var vi derovre omkring klokken 10, tror jeg. Og så tog vi direkte ind til kirken, hvor det holdt, og der var sådan en hel masse andre for sådan over hele Alaska. Og der var vist også nogle mennesker sådan, fra andre stater. Jeg tror der var en fra Washington og Oregon eller sådan noget. Men ja, der var i hvert fald en hel masse mennesker, og så tog vi derover, så snakkede de en halv time, tror jeg. De var allerede begyndt med ligesom at velkomme folk fra klokken 6. Og så tog vi hen på hotellet bagefter, og så var der sådan, fordi det var så sent om aftenen, så den der runde døre der, det er sådan noget, man selv skal skubbe, i stedet for at de bare selv kører hele tiden. Så altså, så er det jo sådan der ved siden af, sådan, altså, og den kan vi jo ind af, så sidder vi bare sådan og venter på, at alle andre de lige ankommer, så vi kommer ind på værelsen og bla bla bla. Og så tror jeg, der er sådan 4-5 drenge i sådan lidt 20 år eller et eller andet, eller starten i 20'erne. Og de står derude, og de prøver den der runde der, og de kan ikke komme ind, og de står bare sådan, de står bare og kigger. Og de har set en anden dør, fordi de står lige foran den, og de står og kigger. Og så står jeg bare sådan, så kom. Den var åben, og der står sådan et skilt, at man skal bruge den anden dør, fordi den anden er simpelthen låst. Og så kommer de jo så ind, og jeg var sådan, det var så let. Og så lørdag aften var vi til sådan en privat event i H2O Oase, H-Oasis, som er en svømmehal-agtig. Og så står jeg sådan i kø til et eller andet, så kommer der en dreng og siger, tak fordi du hjalp mig med døren. Ja, selvfølgelig. Bare sådan lidt. Jeg følte mig sådan lidt, det var lidt pinligt. Og jeg troede jo selvfølgelig, at han fik sådan med en anden en, fordi jeg kunne ikke huske, om jeg havde hjulpet nogen med en dør. Så
finde det ud af senere, fordi vi hang ud sådan 1,5 time, mens vi var i den her tømmerhal. Det var klokken 9 om aftenen, halv 10 til klokken 11. Og så finder jeg så ud af sådan lidt senere på dagen, det var ham den forreste, der fredag aften. Han var meget cool, og så, altså bare sådan lørdag, så var vi til sådan en seminar, hvor der var sådan nogle små, sådan team, tror jeg, hvor der var sådan nogle af de der Young Life ledere, som snakkede om lidt forskellige ting, hvilket var rigtig spændende. Vi var til 2 forskellige, vi kunne sådan selv vælge, hvad det skulle være. Så efter det, der var så frokost imellem, og så bagefter så havde vi så fritid klokken 3, tror jeg, klokken 6, hvor vi så skulle have aftensmad på sådan en mexicansk restaurant. Og det var alle sammen, der skulle ind, alle fra Young Life. Vi havde værelse for os selv, og det var buffet. Men endelig så, altså nogle af de tog ind på Fifth Avenue, og andre tog vist hen i Diamond Mall, og jeg med en anden bil, og så jeg var på hotel, eller op på vores værelse alene. De andre, de var allerede taget hen til Fifth Avenue for shop. Jeg var sådan, jeg vidste ikke helt, hvad jeg skulle lave, og jeg ventede egentlig bare på, at de andre, de kom hjem fra kirken, fordi nogle af dem, de stod lidt senere. Og så banker de på døren, og så står David og Kevin, Marissa's værtsbror, uden for døren. Det er sådan, hvad skal du lave? Det ved jeg ikke helt. Altså, skal vi de andre bare slappe af. Og så siger de, okay, men vi tager bare hen i centeret. Der er en mor, jeg har sådan, David, vil jeg komme med? Jeg ved ikke. Jeg gik bare hen på Kevin, så Kevin, kan jeg godt komme med? Og sådan, jeg har jo bare ikke noget at skulle sige det her. Så sådan, det vil jeg godt komme med. Jeg er ikke lige helt. Okay, så ender jeg bare lige på. Og så tog vi derover, og så hyggede vi en time eller halvanden. Og så bagefter tog vi hen på deres værelse, så lå bare fjernsyn, og David faldt i søvn. Og så tog vi ud og spise deroppe på den mexicanske restaurant. Og så tog vi tilbage til kirken, eller vi tog tilbage til hotellet for at hente svømmetøj. Og så tog vi hen til kirken, og så var der klub der, altså en live klub, noget i den stil, og lidt kirkesang og sådan noget. Og så tog vi i svømmehal. Og så søndag, og så bagefter det, så tog vi ellers Fairbanks folk. Vi så til Village Inn, som er sådan en restaurant-agtig café noget. Jeg fik en milkshake, cookies and cream. Det var rigtig god. Og jeg havde ikke en punkt med, for jeg tænkte, vi skulle bare lige over i kirken, så skulle vi bare lige over i svømmehallen, det var det. Og jeg var sådan, David, har du penge med? Og jeg var sådan, ja, kan du godt lægge ud for mig? Jeg skal nok betale, når vi kommer tilbage til hotellet. Ja, selvfølgelig. Og så blev vi så nogle af de sidste, jeg tror, anden eller tredje sidste, eller sådan noget, der skulle betale. Altså alle, fordi det var altid på del af regningen. Og så er jeg sådan, der lige fik den der cookies and cream shake, og de gik op og siger, hvad han har fået, og hvad jeg fik. Og så siger ham der manden bag disken, eller skranken, sådan, der er ikke flere shakes tilbage. Nå, okay. Så jeg fik åbenbart en gratis shake. Eller nej. Og så sidder jeg ved sådan en pige som Virginia, som er en af de der Young Life ledere. Ligesom den der, hvad siger man, state eller sådan noget land i Afrika. Kenya, bare det med J. Kenya. Og jeg er sådan, men jeg fik en free shake. En gratis shake. Og hun er sådan, hvor fedt. Og så stikker hun hendes hånd frem og sådan, vil du have en mere? Så der er det betalt for den. Og så nej, jeg gerne have mere. Og så giver jeg en hånd. Og så sådan, nu har du fået en gratis shake mere. Shake det så, ligesom at give hånd på engelsk. Morsomt. Men ellers. Søndag tog vi hen i kirken igen og havde klub. Og så tog vi til den her kirke, som vi holdt det hele i. Var vi til deres gudstjeneste, og så tog vi over og fik noget frokost, og så også Fairbanks, fordi alle de tog bare hjem. Og så vi tog den hjem, og så er vi hjemme klokken 12.
9, tror jeg. Det er 9. Og så til David. Well, altså det var faktisk alle os Fairbanks. Folk vi tog til Danny's, altså også high school, så det var David, Kevin, Casey McShane, Jesse og jeg. Vi tog til Danny Egan's fødselsdagsfest, det var sådan en slags bonfire. Han er åbenbart trilling, så det var også for Patty og Kelly, min søster. Så det var rigtig, rigtig hyggeligt, og vi prøvede sådan noget, der hedder star tripping, hvor man skal kigge op mod stjernerne, og så skal man så bare snurre rundt. Vi gjorde det 10 gange, man gør det så mange gange, man vil, men det bliver bare meget svært. Men så står folk så rundt om en, fordi man ikke skal falde, om man ikke ligesom skal gå for langt væk, og man skal bare gøre det, bare dreje rundt så hurtigt man kan, og så gør man sådan 10 gange eller et eller andet. Og så, når man er færdig, så er der så en, der skal stå med en helt skarp lommelygte, for eksempel en lommelygte på en telefon, iPhone, whatever. Og så bare lys, og så skal man bare kigge ind i det. Og altså, jeg prøvede det, jeg blev bare stående, ikke også? Hvad er det svært i det her, fordi alle andre, de var sådan, de væltede, og det var mine griner, så holdt vi ræs med det, og at folk, der var to, der sådan snurrede rundt, og så bagefter, så var der en, der stod med en lommelygte sådan 5-10 meter væk, og så skulle de bare løbe hen til det. Det var helt vildt, fordi de væltede jo bare. Men det var i hvert fald rigtig hyggeligt, og så lavede jeg mandag, der var jeg til Rotary møde. Jeg var til svømmetræning, og til Young Life om aftenen, og det var mega grineren, fordi nu kendte jeg en hel masse af alle de der Young Life fædre, og så videre og så videre. Så det var helt vildt fedt. Jeg har i hvert fald haft en rigtig, rigtig god weekend. Men en dag har jeg så ikke været til svømmetræning, klokken er lige nu 5:30. Fordi jeg hostede stadigvæk i går. Jeg følte virkelig, at jeg skulle tjekke stof, fordi jeg hostede så meget, så jeg valgte at blive hjemme i dag, og så min hoste er næsten væk. Yay! Så forhåbentlig kan jeg komme til svømning i morgen. Eller forhåbentlig. Men jeg håber i hvert fald, at I alle sammen har det rigtig, rigtig godt hjemme. Jeg har det i hvert fald super godt. Så ja. Hvad sagde jeg? Gå i dybden, det gjorde jeg så lige. Men jeg skal nok poste nogle billeder af vloggen. Håber I har det rigtig godt, og tusind tak for pakken, mor. Så. Ja. Jeg ville sige, at jeg savner jer igen, men jeg har det bare godt. I må rigtig godt. Hej.